Der bliver færre af de små brune værtshuse rundt om i Danmark. Men nu portrætterer en ny bog 120 af de stamsteder, der stadig lever. Dem, som byder på både øl og samtaler i ofte dunkel belysning. Et af værtshusene i bogen, det er Kommandobroen i Struer, som har skænket øl og serveret god stemning siden 1938. Stamgæster gennem årtier har navlet deres øgenavne fast i bordpladerne. Jeg kan huske Trusseværner og Gangster Ernst. Så er der Lalle Leif og Per Kaffeøre. Pjuske. Jamen, der er jo mange gode navne. De er jo gode alle sammen. På barhjørnet sidder Røde Allan lige ved siden af Skæve Alice. Og Henning Sømand på det andet hjørne. Jo, det er klart. Han kommer her typisk 2 gange i ugen. Fordi jeg er tørstig. Nej, jeg kommer, fordi det er hyggeligt. Træffe nogle andre mennesker, så vil jeg ikke bare sidde hjemme og kugelure. På Bredgade 2 i Limfjordsbyen. Jamen, det er jo Struers skønneste sted. Det er jo det er. Det er jo vores lille sociale stue. Har Bettina Hamborg Jeg kommer rigtig tæt på mange af stamgæsterne. styret Ja. Kommandobroen i 20 år. Så skiller han lige Ingrid, og jeg er på den bænk. Man kommer for det sociale, man kommer for at få snakken. Og det var, hvad der blev gjort ved det. Man kommer for at fortælle om sine gode oplevelser, og man kommer på sine dårlige dage for at lige få en knus og en klem. Kommandobroen, det er Bettina. Værtshusejer og socialrådgiver. Det skal vi være i den branche her. Vi skal kunne lidt af hver. Det er helt sikkert. Når man siger de brune værtshuse, det er den rigtige betegnelse, fordi de fleste steder er der brune borde, der er brune stole, baren er brun. I bogen Kongerigets stamsteder har Karina Lodberg besøgt og beskrevet livet i 11 af bogens i alt 120 værtshuse. De vil gerne have øl, og det er jo helt fair. Alle 11 i Vestjylland. Der er god stemning, der er en sang, der er nogen, der snakker. De snakker ikke i telefonen de steder, vi har været, så går man udenfor. Det er nærvær, og det er fællesskab. For 40-50 år siden var der alene i København 1000 værtshuse. Nu er der bare ca. 200. Og sådan er udviklingen i hele landet. Det er noget skidt. Det er det, fordi jeg tror ikke mange af de er klar over, hvor socialt ståsted vi egentlig er for mange. Så vi mister sådan et neutralt mødested, hvis man kan sige det sådan. I dag på en mandag er der fra 9 til 22 udskænkning og optankning til svælg og sild. Hvad skal man sige nu? Jeg bor selv og så videre. Og hvis jeg vil snakke med nogle folk og så videre, jamen, så er det nemmeste og det bedste, det er sådan set hernede. Også. Så når du går hjem herfra, ja. Hvordan har du så? Det er fint. Nogle gange så går jeg lidt i zigzag og så videre, men ellers... Ja, Kommandobroen, det er et af de helt små værtshuse på under 40 kvadratmeter. Det betyder, at rygning er tilladt.